Hej folkens. I stod op og havde bad. Så jeg vil bare lige give jer et hurtigt rundtur i mit lille hjem, som har været mit hjem de sidste par dage. Jeg sover mega dårlig seng, og puderne er som sten. Mit kontor. Og så er der tv-stuen. Jeg har haft en øl. Fik jeg aldrig. Det er vel sådan set bare det. Og så er der toilettet. Det fedeste tapet. Og ja, den er fin. Jo, en ting. Bruseren. Altså den, hvorfor sætter man den så langt nede? Altså den rammer mig. Selve det her. Når jeg står herinde, så er min nakke her. Så mit hoved, hele mit hoved er heroppe. Mega. Jeg forstår ikke, hvorfor man laver sådan nogle små bruser. Men det gør man åbenbart. Ja, men lige se udenfor en gang også. Ja. Så jeg kom til. Der er lidt dukket. Der var der dyret. Og det er lidt diset i dag, kan jeg se. Men jeg skal jo længere nordpå. Så ja, det var bare en lille hurtig video. Vi ses. Hey, hey.